mit Züge ist reingebrochen. Ich spiele mal heuer in Lohns Firmen Mo. Ob ich ja ich spiele in Chime oder Zoo. Wir können denn es kriegen, auch alle meine Sko. Von denen es melden, den lernen sie es Bibelzell. Den Baller bis jetzt in der Vor, es geht, es geht mir zell. Von Heavy Metal, die er mir heute die ist weg. Von Heavy Metal, lockt der Lied ist vor der Rolle. Monster, Mine, Heavy Metal. Ja, ja, jeg begyndte at gå til Heavy Metal. Det er sjovt. For man må gerne bande og synge af for satan. For heavy metal, det er din musik, hvis du er en læbmand. Og man må gerne skrige og rive sig i håret. For heavy metal holder hele dagen og hele året. En vild og høj musik. Nu stopper jeg til fodbold og rytmisk gymnastik. For jeg vil meget hellere stå og fyr den af og ryste med parrykken til den falder af. For heavy det har overtaget den her tykke krop. Jeg hader alle de spader som der går og hører pop. Nu brænder jeg min plader med musik der ikke er larm. Og får en heavy tatovering på min ene arm. Monster skal huske at spørge Brille, om man ikke også skal gå til heavy. For man må gerne bande og synge af for satan. For heavy metal, det er din musik, hvis du er en lægmand. Og man må gerne skrige og rive sig i håret. For heavy metal holder hele dagen og hele året. Der er meget mere Onkel Reje i Ramasjang. Find Ramasjang på DR TV.